Jeg hedder Søren Krav Jacobsen, og jeg har instrueret drengene fra St. Petri, og jeg har i samarbejde med Bjørn Røgter skrevet manuskriptet til historien. Jeg hedder Christian Grønvald. Jeg spiller en af drengene, Søren, som jo var en af de første, først castet i gruppen, og Grunden til, at han hedder Søren, det er, Bjørn Bjarne Reuter og jeg er om, om han skulle hedde Bjarne eller Søren, fordi han er jo på sin vis gruppens antagonist, eller ham, som ikke øh, rigtig holder mosten ud. Det er ham, der trækker sig på et eller andet tidspunkt. Og jeg kan ikke finde ud af, om jeg tabte eller jeg vandt. Jeg tror sådan set, at jeg vandt, for Christian og jeg har arbejdet meget sammen, siden vi lavede drengene fra St. Petri. Det sagde du i hvert fald dengang. Ja, det ja. var det, jeg gjorde. Så det spillede jeg på, at jeg var en af de helt normale mennesker. Øh, Drenge fra St. Petri øh, er en film om øh, en af de første modstandsgrupper under 2. verdenskrig. Øh, en flok på 8, 7-8, 10-12, det er der sådan lidt tvivl om. Drenge fra øh, Aalborg, som gjorde oprør i 1942. Det startede lidt som drengesdrejer med, at de drillede tyskerne, men det gik hen og blev alvor. Og de blev fængslet i sommeren 1942, hvilket er sted kom et ramaskrig i hele Danmark, fordi man satte ikke danske drenge i fængsel for at, at drille tyskerne. Og faktisk var det det, der skubbede til læse, så der, det udløste en, eller det var med til at udløse en stor generalstrække i foråret 1943. Og så begyndte den hårde modstandskamp, som jo kostede mange liv. Drengene her, som, som vi forsøger at portrættere, de kom i fængsel fra tre et halvt år. Nogle fik et halvt års fængsel. Den, der fik den hårdeste dom, fik 3,5 års fængsel, og de sad i Horsens togthus. Det er længe siden, vi har set filmen. Meget. Og det må være... Det må være en... Det må være en, en, en hvad for en slags film må det være nu? Efter alle de her år. Er den stadigvæk lige så populær, som den var dengang? Det ved jeg ikke. Øh, det vil vise sig. Det, er i hvert fald, det var en, en stor historisk film på det tidspunkt. Det var på det tidspunkt en af de dyreste film, der havde været lavet i Danmark. Men man ville lave den her film, som sagt, fordi det var 50 år for, for krigens udbrud. Øh, det er en film, som måske er, det er måske den film, jeg har lavet, hvor der er flest locations, altså hvor man har stykket flest steder sammen for os at skabe en stor by i provinsen. Den er filmet i København, den er filmet i Nordsjælland, den er filmet for en stor dels vedkommende i Polen, fordi man ikke kunne finde gamle huse, der lignede huse, som så ud fra den tid. Man havde heller ikke nogen damptog, det fandt vi også i Polen, og det kan man også se på det, der kommer her. Men øh, jeg synes bare, vi skal ønske rigtig god fornøjelse.